Så er der snart folketingsvalg, og punkt 1, vi har de politikere, vi har fortjent. Vi går rundt og tror, at de her politikere er moralt set bedre end os, og at de via deres magtposition nok er i stand til at komme og frelse os alle sammen. Og vi venter på, at de skal komme og frelse os. Og det vil bare sige, at så kommer vi til at vente meget, meget længe. Og det er nok det, der er problemet med det, som vi kalder for et demokrati i dag i hvert fald. Det er muligt, at det har fandtes andre steder i verden. Det er muligt, at det stadig findes andre steder i verden. Der er steder, hvor man har noget, der ligner direkte demokrati, og hvor folk bliver spurgt om en hel, hel masse ting. Kunne jeg godt tænke mig, at vi havde noget mere af. Men det er jo så også en stat, der tør spørge folk om alle de her ting. Så vi har de politikere, vi har fortjent. De er et spejl på os. Hvis vi er dumme og dovne, så får vi dumme og dovne politikere. Hvis vi er nemme at lade os korrumpere, altså sådan civil korrumpere, vi taler ikke om bestikkelse med en masse penge. Korruption, det betyder egentlig også bare magtmisbrug. Så jeg ved ikke, om man kan sige overhovedet, at civile personer på gulvet kan være korrupte. Det kan, jeg mener godt, at vi kan tale om, at vi også har en magt, og at den magt kan misbruges. For simpelthen kan den misbruges til at afgive sin stemme. Det er et sjovt udtryk, det med at afgive sin stemme. Fordi når jeg afgiver min stemme, så har jeg jo ikke nogen vel. Stemmeafgivelse. Så kommer den der stemme ned i en stemmeurne. Ja, det er sådan der dødebrændte mennesker kommer hen, ikke? Det vil sige, jeg brænder min stemme af og begraver den i en urne. Så det er det måske, ikke? Demokrati, hvad er det for en størrelse? Er det ikke bare en popularitetskonkurrence? Sådan 800 meter populisme og kriteriet for dem, der flyder ovenpå, det er dem, der er mest populære. Hvordan bliver man mest populær? Yes! Man skulle tro, at man kunne blive populær, altså folkekær, ved at gøre noget godt for folk. Nej, det gør man ikke. Man bliver populær ved at være underholdende, karismatisk, ved at give folk en indtryk af, at man har styr på tingene. Har man så det? Nej, det har man da ikke. Det er der nogle andre, nogen der har. Nogen, der sidder derude, eller deroppe, eller der langt om bagved, som har. Så hvad er de her politikere, og hvad er de her folkevalgte, som vi har afgivet vores stemme til? De er bare nogle, hvad er det, man sagde der i 60'erne og 70'erne? De er sgu bare nogle lakajer. Altså, jeg ser dem for mig som sådan nogle tjenere i fint tøj, i jakkesæt, ikke? Som servicerer nogle fine herrer og damer et eller andet sted. Men de servicerer ikke de borgere, de mennesker, som har afgivet deres stemme til dem, for at de kan repræsentere os. De repræsenterer kun sig selv. De er professionelle politikere. De er jurister, politer, økonomer. Vi har et djøpfokrati bestående af dansk jurist, økonom og polit, som ikke er med i det forbund, men det er de tre klasser af mennesker, så det er kort sagt definition på teknokraterne. Vi har teknokratstyre. Vi har ikke folkestyre. Hvornår havde man folkestyre i Danmark? Jo, for 2.000 år siden, måske endda for 1.500 år siden, så sad der folk på hver sin sten i en rundkreds, eller de mødtes på sletten, og så tingede de og diskuterede, og alle havde en stemme. Det siges,
at høj og lav, det vil sige slaven, havde også en stemme. Altså arbejderen, kunne man kalde ham, ikke? Eller den, som ikke bestemte noget selv, men som var bundet til en herre, ikke? Havde også en stemme. Kvinder havde også en stemme. Altså, hvis vi snakker om Island, så skal jeg love dig for, at kvinder lige havde en stemme, du. Altså, der går store rygter om de her stærke kvinder, man havde på Island, ikke? Eller i Norge. Jeg tror også de danske kvinder i det, vi kalder for vikingetiden, som bare var vores forfædres, nordboernes storhedstid, som jo går fra, da de blev nakket af kristendommen, og så baglæns i, jeg vil tro, i 1000, måske flere tusind år. Ah, men så bliver de til stenalder, folk siger jo. Jamen, så var de nok et andet sted hen i verden, der er noget, der tyder på, at de var i midten af Rusland. Og at det er vores, at vi er langt mere i familie med de her folk. Vi er jo trods alt, altså hvad er det, man har kaldt det senere, indo-europæer, ikke? Så der havde vi måske demokrati. Havde demokrati i Grækenland. Det ved jeg sgu ikke, du. De havde, hvis det var demokrati, så havde de demokrati, der ved flertalsbeslutning bestemt, at Sokrates, han skulle sådan set æde en kops garantidegift og tage livet af sig selv, fordi han havde fornærmet aristokratiet. Eller oligarkiet, eller hvem det nu har været. Så det er en ordentlig styreform. Har vi demokrati i dag? Hvis vi nogensinde har haft det, så har vi det ikke længere. Vi har noget, jeg vil kalde for postdemokrati. Det er dybt irriterende for politikere, at der sidder sådan nogle vælgere, som man skal høre og tage hensyn til, og som skal have indsigt i beslutningsprocessen. Hvad fanden bilder de sig ind derude? Skal de også have indsigt? Ej, det får de så ikke, for så laver vi noget, der hedder en offentlighedslov. Og den offentlighedslov giver ikke folk adgang længere til at kigge ind i politikernes beslutningsproces. Så kan man nemmere sælge et nationalt dansk energiselskab til nogle penge, finanshajer, spekulanthajer, til en slat af prisen, og så de senere kan sælge den til den pris, det var værd, ikke? Det har vi en offentlighedslov til at forbyde indsigt i. Så vi kan ikke se, hvad for en beslutningsproces der var mellem alle de her folk omkring Helle Thorning, Corydon. Vi får ikke nogen indsigt i det her. Jamen, hvad er så et ordentligt styre? Hvad er en ordentlig styre? Hvad vil en ordentlig styre for dem være? Well, for det første vil den kræve, at folk havde en civil kompetence. Okay, der var lige et ord der. Civil kompetence. Når jeg møder folk rundt omkring, det værer sig kolleger, det værer sig folk, jeg løber ind i, det værer sig folk, jeg har kaldt mine venner, eller kalder, så møder jeg stort set en mur af civil inkompetence. Jo, der er folk, der som har gjort en indsats for at forstå verden omkring sig og skaffe sig en civil kompetence. Udover civil kompetence, så mangler vi i den grad også en intellektuel hæderlighed. Den hæderlighed, den forsvinder, når man lader sig opsluge af en ideologi. Og jeg fornemmer meget, jeg har kunnet se stille og roligt, hvordan intelligensen i Danmark fra for 30, måske endda, kan jeg huske 40 år tilbage, stille og roligt er degenereret, bliver mere og mere overbevist om deres egen ufejlbarlighed, spørger ikke folk til råds, har stort set kun et projekt, der hedder at lukke munden på dem, der ikke mener noget andet, dem, der mener noget andet end dem selv, og i øvrigt sørger de for ikke at være i stue med dem, der mener
noget andet end sig selv. Så de, bliver, de lader sig selv køle og nøse og pakke ind i lyserød vat, så de aldrig kommer i nærheden af virkeligheden. De diskuterer, de forholder sig ikke til virkeligheden, for vi lever ikke i en virkelighedsdefineret eller en faktuel bestemt eller en substansorienteret virkelighed eller vidensrum. Vi lever i et morads af fortællinger. Og så kan vi smage lidt på de her fortællinger. Den smager godt, den her fortælling. Det kan jeg godt lide. Så den napper jeg sgu. Har det nogen virkelighed at gøre? Nej, det er lige meget. Og den må heller ikke gøre ondt. Det var lige kriteriet. Altså, den smager godt, og den må ikke gøre ondt. Og jeg skulle ikke bruge den her op, fordi så får jeg migræne eller et eller andet, så får jeg knupper. Så får jeg the jeebies. Og det må heller give sved under armene. Fy for satan, nu har jeg tænkt igen. Nu skal jeg tage en bog ned fra hylden. Nu skal jeg opsøge det. Nu skal jeg gøre et stykke hjemmearbejde. Så vi er, udover at vi er blevet dummere og dummere, i takt med, at vi har troet på de her politikere, og vi har troet på de her medier, som de gjorde nok arbejde for det for os, og så serverede de os det nok, mens vi sad i sofaen på vores store fede røv. Ja, solidt plantet i blandt hønder og pøller. Fik en enkelt tv-dinner dåsebajer. Og så kom det bare ind i primetime. Nu har den og den ekspert forkyndt sådan og sådan. Tikkens var ret. Armen i evighedernes evighed og derude, ikke? Så det her præsteskab, der holder prædikner hver aften i primetime, jamen, vi har købt deres ritual. Vi køber deres bemærkninger om verden og virkeligheden. Men der er ikke noget med virkeligheden at gøre. Fordi de har selv lavet dem. Er det så fake? Ja, det er det. Men det er også en stor grundlæggende indbilskhed, et stort selvbedrag, en stor illusion om den her virkelighed. Så vi skal ikke vente på, at politikerne får nosset sig færdigt til at gøre noget for os. For det gør de ikke. De vil så vidt muligt forsøge at fastholde status quo. Eller også vil de, hvis de passer den, så vil de lave en masse reformer, som ikke giver nogen mening. Men så viser de handlekraft. Ja, vi må lave en hel masse om. Stakkels folkeskolelærer i øvrigt, og stakkels børn, der går i folkeskolen. Så meget, der bliver lavet om, reformer mig her, og politisk togtrækkeri mig her og der, ikke? Fordi vi skal jo have fat i de der små svin der, så de kan blive rigtig gode, hjernedøde vælgere, som ikke stiller spørgsmålstegn ved tingene. Vi må huske, der findes ikke sammenhænge. Ifølge den bestående politisk korrekte tænkning, som jeg vil kalde praktiseret jantelov, så findes der ingen sammenhæng. Der findes kun 2D-fladskærmsvirkelighed. Du skal ikke tro, som loven siger, du skal ikke tro, der findes sammenhænge. Du skal ikke tro, du kan finde de her sammenhænge. Hov, modsag lige mig selv, for man kan jo ikke finde noget, der ikke findes. Du skal ikke tro, du har ret til at efterspørge sammenhænge. Du skal ikke tro, du har ret til at forvente et svar, hvis du efterspørger disse sammenhænge. Du skal ikke tro, vi vil lytte til dig, hvis du spørger ind til disse sammenhænge. Og du skal ikke forlange sammenhænge af os. Vi vil nemlig helst have, at tingene ikke hænger sammen. Ej, det hørte ikke med til jantelov, men det ligger der jo i det. For hvis tingene begynder at hænge sammen, så har tingene en konsekvens. Så må vi tage handling på det.
Og hvis det er forkert, og hvis de løg for os dengang, hvor løg de så ikke hen? Lige pludselig, wow. Så folk er altså bange for at kigge i sammenhængene, fordi det er i sammenhængene, at det ene skjuler sig. Der er mange sammenhænge, og de er ikke nødvendigvis hemmelige. De kan godt findes derude. Vi kan sagtens finde de her sammenhænge. Vi skal bare gøre et stykke arbejde for dem. Og politikerne gør ikke noget, og medierne gør ikke noget for de her sammenhænge. De vil helst have, at vi lever fra minut til minut, hvor det ene minut ikke har nogen sammenhæng med det næste minut. Er det helt håbløst at stemme på politikere til et folketingsvalg? Nej, det skal vi da bare gøre. Vi skal bare ikke forvente, at der er noget i det. Derfor kunne det være interessant, hvis nogen kunne stemme på nogle politikerkandidater, der er fuldstændig anderledes end de andre. Jeg kunne da godt nævne et eksempel. Og jeg vil ønske dem stort held og lykke. Fordi der er lidt brug. Og det kan godt være, at det ikke er det perfekte partiprogram, eller whatever. Fordi det må jo komme an på en prøve. Og det er ikke sikkert, at alt er gennemtænkt. Og det er ikke sikkert, at de kommer igennem med noget. Fordi hvad der sker, desværre, når man som politiker fuld, og det må man formode, der folk kommer der ind fuld af entusiasme, nu skal de ind og være med til at bestemme, hvordan vores samfund skal hen til gavn for os alle sammen. Og man har nogle ting, man brænder for, og nu skal man bare i arbejdstøj og gøre en maske også. Hvad løber man ind i? En kæmpe stor skumgummicelle af ting, der ikke kan rokkes, af ultra kompromiser, der skal gøres, så man ikke får noget. Men er det ikke folkestyret? Jo, det er popularitetskonkurrencen og flertalstyraniets spilleregler, nemlig at man ikke kommer igennem med noget som helst. Man skulle egentlig tro, at folkestyret er en institution beregnet på at lamme al handling, så man ikke kan få lavet noget som helst. Et stort blokeringsapparat. Et stort byrokratisk kloakforstoppelse af nosseløshed. Det er lige før man engang imellem misunder de her folk rundt omkring i verden, som havde en handlekraftig leder, som turde banke i bordet og få nogle beslutninger igennem og få gjort noget ved tingene. De fandtes jo. De havde jo en i Libyen, for eksempel. De har en på Filippinerne i øjeblikket. Fantastisk. Altså, der bliver der sgu gjort noget her. Sorry. Jeg skulle lige købe en flaske rigtig god rom, så jeg tænkte, den skulle lige sidde og hygge mig med, mens jeg ikke blive snærret af den, men den kommer fra Barbados, tror jeg. Og så er hele den her forlorne mytologi omkring demokratiet, som er det her det bedste styresystem i verden, og vi må, det er næsten helt bibelsk, gå ud og gå alle folkeslag til vores meddemokrater. Og hvis de ikke brød sig om at blive gjort til demokrater, fordi de synes, de havde noget, der var bedre og passede bedre til deres kultur, så må de tro om igen. Fordi de har fanden fisk med bare at underkaste sig demokrati. Så er demokrati korrumperbart? Det er det i allerhøjeste grad. Det er så korrumperbart som noget som helst, hvis man har de rigtige metoder. Husk, vi lever jo i behaviorismens århundrede. Vi har alle de her pavlovske. Der kommer der en pølse. Og når hunden ser en pølse, så løber den efter den, ikke? Bing! Og så lyder der en klokke. Og nu er der nok en pølse igen. Så vi løber altså efter alle de her signaler, alle de her betingede reflekser. Og de her behaviorister, de ved lige nok,
hvad de skal vifte os om næsen med. Altså, venstrefløjen skal vifte som næsen med en rød klud, og højrefløjen skal vifte som næsen med en blå klud, og kvinderne skal viftes med en meget følsom klud, de unge skal viftes med en anden klud, for det skal være ungt. Så demokratiet er i allerhøjeste grad korrumperbart. For det kan styres, det kan manipuleres, det kan forføres. Det vidste Platon jo godt, fordi der fandtes en stak sofistiske pseudofilosoffer, som forførte folk, dem kaldte man for demagoger. De benyttede sig med garanti af en masse falsk logik, logical fallacies, til at vride næsen om på folk. Folk er jo forførbare. Så demokratiet er blevet til demagogiet eller demokraturet. Demokrati er til salg. Demokrati kan købes for penge. Spørg lige amerikanerne, om deres såkaldte demokrati har været billigt. Alt kan købes. Og alt kan manipuleres i juristernes eget land. Læg mærke til, hvor mange magtmennesker, der egentlig har er jurister af uddannelse i det land der. Helt utroligt. Ligesom demokratiet er billigt til salg, så er sandheden også billigt til salg. Sandheden kan deles og beherskes. Når man lever ind i folk, der smider nogle absurditeter på bordet, og så giver dem noget modspil, så kan man risikere ude i samfundet at løbe ind i den her med, nå, men nu må du forstå, at der findes jo, du kan jo ikke, der findes jo ikke noget, der hedder sandheden, fordi der findes jo mange slags sandheder, ikke? Og det må du forstå, du må lytte til os. Ja, det har jeg gjort i 20 og 30 år, og I har ikke sagt noget nyt. I har møvet kejlet rundt i den samme suppedas af ligegyldigheder og forløjeligheder i lige så længe, jeg kan huske. Og der er ikke sket en skid. Ja, der findes forskellige sandheder. Der findes halve og hele og kvarte sandheder. Der findes sandheder med armen på ryggen. Der findes sandheder med en kugle for panden. Der findes medieskabte sandheder. Der findes bekvemlighedssandheder. Og så findes der en helt stor pose med anførselstegn, som man kan sætte om de her sandheder. For ordet er afskaffet. Det har kulturmarxisterne sørget for. Nej, vi kan ikke tale om sandhed længere. Nej. Fordi alt kan... Altså, relativismen er jo en gradbøjning af virkeligheden, så virkeligheden kan passe til os, så landskabet kan falde på knæ for kortet. Vi har det her ideologiske kort, og så har virkeligheden og sandheden og meningsdannelsen bare at falde i hak. Og meningsdannelse er igen et mærkeligt ord, fordi det viser sig som ofte, at folk overhovedet ikke danner deres meninger. Skal vi også danne en mening? Skal vi også... Ja. Desværre er vi jo blevet næsten to generationer af curling-forældre. Og det er ikke de der små stakkelsbørn der er curling-børnene. Det er sgu deres forældre. Det er de rigtige curling-generationer, som har skabt et uimodsigeligt, medhåret strygende bekvemlighedsunivers for sig selv. Så de ikke behøver at tage stilling til den der virkelighed derude. Sammen med demokratiet, der gik fløjten, vil jeg sige, så gik vores moral selv også fløjten. Vores moralske kompas blev grundforvirret. Wow, det kører bare rundt. Eller ding, ding, det ryger fra den ene side til den anden. Og det her moralske kompas kan bøjes i alle ender. Det passer i øvrigt meningsstanderne aldeles udmærket, fordi hvis folk er grund og snot forvirret, så kan de jo komme ind og sige, nu har vi et bud på moralsættet.
det skal bare være sådan her. I virkeligheden har de jo ikke noget moralsæt. De lever jo i et bekvemmelighedsunivers, hvor pragmatisme har erstattet egentlig etik eller moral. Det er jo det samme ord, ikke? Prøv at høre. Ej, men altså moral er dårlig, men etik er godt. Nej. Det ene er et tysk ord, morus, som bygger på det latinske ord. Altså, moral bygger på morus, som betyder sæd og skik, og etik er et græsk ord, og det er den angelsaksiske tradition, det andet var den germanske tradition, som bygger på det græske ethos, fuldstændig så. På tysk hedder det moral, filosofi, på engelsk hedder det ethics. Og det er det, som både politikere og meningsdannere og de intellektuelle udviser en fattigdom og nogle gange en decideret fuldstændig et decideret fuldstændig fravær af. Der er ikke noget moral bag vores handlinger længere. Det vil jo betyde, at vi skulle tage hensyn til nogle børn, som er derude i en eller anden fjern fremtid. Fuck dem. De kan da bare betale regningen for vores overforbrug, for vores i det hele taget for vores dumheder. Jeg er et af mine hoved, min personlige rettesnor eller personlige dogmer er, hvis jeg holder min kæft i dag, og hvis jeg ikke siger det, jeg ved, hvis jeg ikke blander mig i alt det her, så vil mine børn, jeg har kun én, pisse på min grav. De vil med rette kunne spørge, far, hvorfor sagde du ikke noget? Du må have vidst det. Nej, jeg vidste ikke sådan noget der, fordi vi tænkte, du må have vidst det. Men du må jo forstå, at vi ikke kunne jo ikke, det kan vi jo ikke gøre noget. Jo, det kunne du. Du kunne have sagt fra. Du kunne have åbnet din mund. Så vores børn og børnebørn har ret til at pisse på vores grave, hvis vi ikke siger fra og gør noget med den her derut, den her degeneration af moralsættet. De store ord er jo forsvundet. Samvittighed som udtryk er jo stort set også næsten forsvundet. Der findes jo ikke du kan ikke begrunde noget med samvittighed længere. Du kan jo kun begrunde noget ved, at det er korrekt. Det er korrekt, det du gør. Du mener det rigtige ligesom os. Det er sådan en indbygget mekanisme også med demokratiet. Vi kan godt lide at klø hinanden på ryggen, ligesom bavianer. Ikke? Hvis du klør mig lidt på ryggen, så klør jeg også lidt på ryggen. Så har vi det godt, ikke? Klø lidt mere. Lidt længere derovre. Hvor er det godt. Og så behøver vi ikke at snakke om virkeligheden længere. Den her virkelighed, som ikke er faktuelt, substantielt bestemt længere, men kun fortællingsbestemt. Så det her mediecirkus, som er et romersk kolosseum, gladiator, teater, er jo bare et teater. Det er jo et ritual. Vi sidder hver aften, jeg gør så ikke, fordi jeg har for 5-6-7 år siden, smed jeg simpelthen mit fjernsyn ud af vinduet. Nej, det gjorde så ikke, men fordi så var der nogen, der kom til skade dernede, men jeg smed det ud. Afskaffe mit fjernsyn. Jeg har en fladskærm. Den bruger jeg sådan set ikke til at se fjernsyn på, men til at koble nogle bestemte udvalgte udsendelser op på, ikke? Som jeg finder rundt omkring. Film, dokumentarisme. Jeg har masser derude. Masser! Og der er så meget derude, at det næsten ikke kan, det kan ikke censureres længere. Så det håb, jeg ser for det, som man har kaldt demokratiet, det er, at der stille og roligt begynder at sive tilstrækkeligt meget viden, og at katten er ude af sækken, og at den ikke kan kaldes tilbage. Det er måske det håb, vi har. Hvis ellers det kan understøttes af
de generationer, der vokser op. Vi kan kun tilbyde os i det omfang, vi har gennemskuet det her onde cirkus, det her mord på demokratiet. Tak til Carl Henrik for at skrive en bog om det her også. Og tak i øvrigt til alle de folk, som jeg kender, som har været med til at pumpe viden ind, og også i mig, fordi jeg er så benåret og heldig. Jeg kender faktisk jo en håndfuld eller to af folk, som virkelig ved noget om den her verden. Og de findes også derude i den her verden. Derude i udlandet. Og tak også til dem, fordi vi kan jo ikke vide alt. Vi kan jo ikke gøre det her stykke arbejde på egen hånd. Vi må stikke hovederne sammen. Det er måske det, i virkeligheden det nye demokrati. Det, at vi stikker hovederne sammen. Og siger, nok er nok. Magten har forgrebet sig på vores virkelighed i så lang tid, også på vores pengepung, også på vores sundhed, også på vores ejendom, også på vores indbyrdes forhold, også på vores viden. Magten har forgrebet sig på alt det, som er værd at eje og omgive sig med og være som menneske. Men nok er nok.